Godmorgen og velkommen til fiskejagten. Klokken er tidlig morgen. Solen er stået op her for en halv time siden. Og jeg har begivet mig til åen. Fordi at nu er det ved at være rigtig sommertid. Det er start ferietid for mig. Og ferietid, det betyder Karabå. Så det her, det er min første tur til Karabå på den her sæson. Så lad os se, hvordan det går. Og man kan være så heldig, at det giver en stor havørred allerede på den første tur. Hvem ved? Det er en lidt kølig morgen her. På trods af, at det ellers har været rigtig varmt her de sidste dage, så er temperaturen jo nok nede på en 10-11 grader lige nu. Og på en eller anden måde er det næsten rart til en afveksling, at det ikke er alt for varmt. Det er super, super dejligt at være ved åen igen. Der er bare sådan en helt speciel stemning ved at gå og fiske her ved åen. Jeg har min Tifus Daiwa Ninja spændestang med. Og det er altså fordi det er, som I kan se her, så er der tit siv og sådan noget her foran. Så man har altså brug for at kunne nå ud over, og tit for at kunne styre spinneren ordentligt. Jeg fisker med spinner. Og i dag er det en af mine foretrukne, sådan MEPS 4 med sølvblad med røde prikker. Den har altså virkelig været god tidligere år her i åen. Så det er den, der får chancen her til at starte med. Og med spinneren, så kaster jeg op mod strømmen. Og oftest prøver jeg at komme så tæt over mod en anden bred, som jeg nu kan. Og så er det ellers bare at trække den i gang, således at man kan mærke, at spinnerbladet det kører. Og så fisker man herover, så den svinger over mod egen bred herover. Så gælder det selvfølgelig om at få den ned mod bunden. Det her er tidligere et sving, jeg har haft stor held med, men jeg ved ikke, om man kan se det her på videoen, men der har væltet et træ ned i svinget her, siden jeg var her sidst. Så jeg tænker, at jeg lige prøver at gå videre nu. Jeg har været i gang i en lille halv times tid, og nu er solen faktisk allerede ved at være godt fremme, og det begynder også at give noget varme. Jeg tror faktisk, næste gang jeg skal afsted, så vil jeg lige tage afsted en halv time, tre kvarter før den i dag. Mange af fluefiskerne her ved åen, de fisker jo om natten, fordi at her om dagen står havørrederne oftest gemt nærmest ind under brinkerne eller i ly af bundplanter og så videre. Hvorimod om natten, når det bliver mørkt, så er de kendt for at komme lidt mere frem. Og der er der mange af fluefiskerne, der så også kan fange dem helt op i overfladen på diverse fluer. Men her om dagen, også selvom det er forholdsvis tidlig morgen her, så skal vi altså gerne til bunden for at fange dem. Og så kan man sige, at spinneren, jeg viste jer før, den
har nogle små røde prikker. Man kunne godt have den, den teori, at det godt kunne minde om en mindre ørred her for åen. Og når den så kommer forbi en større ørred, jamen, så vil den bide ud efter den for at forsvare sin standplads. Så det er sådan, det er mere end en provokation af ørreden, mere end det måske er for at stille den sult. De er jo i åen her for at gyde. Det er jo havørreder, der kommer ud fra Limfjorden, fra Skive Fjord, og går op i Kar og Bå for at sørge for, at næste generation af havørreder kommer herop. For at få spinderen helt på bunden, jamen så gælder det tit om lige at vente den 3-4 sekunder, når man har kastet ud, før man begynder at sætte indspindingen i gang. Og så kommer den næste del, det er, når man skal indspinde. I og med fisker med flowet af vandet, så er det ikke sådan altid super let i starten at mærke, om spinderbladet det egentlig kører. Og det gælder om egentlig at få sat indspændingen i gang lige med et ryg, så spinderbladet det kommer til at køre, og så egentlig holde tempoet så lavt, at spinderbladet kører, men heller ikke mere end lige det, og så lad den køre så dybt som muligt. Man kan selvfølgelig også få spindere, der vejer betydeligt mere end den her MEPS 4, jeg bruger. Man kan jo se, at de store kondomspinder og meget tunge spinder, man bruger til laksefiskeri, og det kan også være et fint valg at prøve. Og der gik jeg lige i bunden. Jeg troede lige, det var et hook. Og det er jo så også en af de ting, man her ved åfiskeri, man skal lige være klar over. Det er jo, at når man gerne vil fiske helt på bunden, og man gerne vil oftest også fiske helt over ved modsatte bred, jamen så kommer man til at sidde fast en gang imellem. Man kommer til at miste en spinner en gang imellem. Det kan ikke undgås, for ellers så fisker man ikke tæt nok på bunden, og man fisker ikke tæt nok på kanterne, hvor havørreden ofte står. Så jeg har før stået og lavet togtrækkeri, når jeg har været alt for tæt, eller ikke bare for tæt, men simpelthen været helt over i sivene på den anden side. Åfiskeri efter havørreder er jo tit kendt for, at man skal fiske rigtig godt i svingene. Og det er også rigtigt. Der er tit nogle dybe render, som strømmen får lavet rundt i svingene. Hvor der tit der i de der huller, som man kalder dem, godt kan stå nogle fine havørreder. Men det betyder altså ikke, at man skal gå udenom de lige stræk. Det er i hvert fald min egen erfaring, at det kan altså godt betale sig at fiske de lige stræk også. For jeg vil faktisk sige, at jeg har fanget lige så mange fisk der, som jeg har rundt i svingene. Om det så er min fisketeknik, der gør det ved jeg ikke. Men det er i hvert fald min personlige erfaring, at du lige så godt kan fange dem der. Men nu har jeg været i gang i halvanden times tid efterhånden. Der er ikke været andet end jeg havde lige en lille meget meget lille smolt, eller hvad man nu kalder dem, det helt små, som går her i åen.
Vi ved så nogle små fisk, der ikke er længere end sådan her. Der var en, der lige hugget ud efter den, lige da jeg løftede den af vandet for ikke så længe siden. Men det var sådan set godt nok, at den ikke satte sig fast, for der var ingen grund til at skulle have sådan en lille fisk af vandet. Den skulle jo gerne vokse sig stor og vandre ud i havet, og så ellers komme tilbage og gyde her igen. Solen er ved at få rigtig godt fat nu, og der er ingen tvivl om, at det bliver en varm sommerdag igen i dag. Det er sjovt, som vejret kan være så omskiftelig. For bare en halv time siden, så var der strålende solskin. Nu er der lige pludselig overskyet, og der falder sådan en let sommerregn. Men set i forhold til fiskeriet, så er det ikke en dårlig ting, at der er lidt overskyet. Så det tager vi gerne med. Så er der lidt bedre chance for, at havørrederne kigger lidt frem for deres, der hvor de står i skjul. Og generelt så kan man jo håbe, at der kommer lidt større regnvejr. For det er som regel, når der kommer masser af frisk vand i åen, så er det der, havørrederne begynder at trække ind ude fra fjorden. De står tit derude ved mundingen. Og står og venter på, at der kommer en masse frisk vand ud af åen efter et stort regnfald før, og så går de op. Så det kunne man håbe på. Så kommer der masser af nye friske fisk i åen, hvis det sker. Friske fisk er ofte også lige med fisk, der er hugvillige, der let kan provokeres. Jeg troede lige, men det var bare bunden. Desværre.
Fiskeri er på ingen måde let, og det er ikke noget med, at man skal regne med hverken fisk hver gang, eller mange fisk, eller noget. Og slet ikke her i Karup Å. Men til gengæld, så er belønningen også det større, når det endelig lykkes. Faktisk, så vil jeg sige, gennemsnitsfiskene på dem, eller gennemsnitsstørrelsen med de fisk, jeg har fanget her, er langt over det, som jeg har fanget i fjorden og ved kysten. De to største, jeg har fanget her i Karup Å, har været lige over 5 kilo og 5,75 kilo. Og det har jeg jo aldrig nogensinde været i nærheden af at fange på kysten. Men der er så også lidt længere mellem fangsterne her. Nogle gange, når man ser YouTube-videoer og så videre, så kan man godt få fornemmelsen af, at alle folk, de fanger noget hele tiden. Fordi folk kun poster videoer, når de fanger noget. Men realistisk set, det kan godt være for nogen, der er bedre til fiskeå end mig, at der ser det anderledes ud. Men realistisk set for mig, så kan jeg godt gå en 5-10 gange. I hvert fald 5 gange imellem, at jeg fanger en fisk. Så det er også bare for sådan at sætte forventningerne i forhold til, hvis man kunne tænke sig at fiske karpe for eksempel, så man ikke tror, man går ned og hiver en 5 kilos havørred på hver tur, man er hernede. Jeg kunne lige et lille stykke tilbage af det stykke, jeg har valgt at gå på i dag. Så er fisketuren ved at være slut. Så skal der komme en havørred i dag, så skal det snart til at være. Så sluttede fisketuren for i dag. Desværre uden fangst. Men som jeg sagde tidligere, så er det ikke noget, man kan forvente, hver gang man er i Karup Å. Og om ikke andet, så har jeg haft en rigtig dejlig morgen og formiddag her ved åen. Det har været dejligt behageligt vejr. Og jeg har virkelig nydt det. Der har været masser af svaler, der sust rundt. Og fugle, man kunne høre. Og jamen, det er bare noget, der er godt for sjælen, det her. Men nu vil jeg begive mig mod bilen igen, og så vil jeg køre hjem, og jeg får noget at spise, for jeg er faktisk ved at være lidt sulten også. Men mange tak, fordi I så med her på videoen. Jeg skal nok komme til åen snart igen, og forhåbentlig næste gang, så kan jeg vise en flot havørred frem. Det håber jeg. Vi ses.